Vi skal videre. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal da ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hej alle sammen, og velkommen til. Lærke har igen valgt at udfordre mig. Nej, det var faktisk dig. Og der var... Okay, jeg vil gerne banke min datter i noget igen. Så vi men, spiller... Men denne gang... For han tæv, for jeg er god til at tegne. Ja, det finder vi ud af, fordi vi spiller 90 Seconds Portraits. Der har vi halvandet minut til at tegne et billede, inden vi skal videre til den næste kunde. Vi har lidt travlt, vi skal betale husleje og sådan noget. 90 sekunder. Og jeg starter med at tegne alle sammen, eller mine fem, og så kommer jeg tilbage efter. Og så kan I være med til at bedømme. Så kan I skrive en kommentar til nedenunder, hvem I synes, der har tegnet de bedste billeder. Ja, og jeg er selvfølgelig den bedste til at tegne. Så vi går i gang. Jeg skal starte med at tegne ham her. Jeg skal bruge noget... hvordan er vi der? Okay, vi skal bruge noget sort. Det var lidt for meget, vi skal bruge noget. Sådan der. Godt. Okay, jeg skal lige finde ud af det. Den laver store klatter. Okay, jeg tager lige penslen sted bare, for det. Vi maler alt det her, det skal lige males sort. Og vi har travlt. Jeg starter med baggrunden. Skal du også lave de der røde? Jeg skal lave det hele, og du kan se tiden op ovenover, den går. Nej, så er du bagud. Ja, håbløst bagud. Hvis jeg var der, ville jeg starte med personen. Og så, jamen, det tænker jeg også på, men det gør jeg så tit, og jeg tror, det kan være, at man skulle starte med baggrunden først. Ja, det ser du til mig. Sådan der. Men det kan du finde ud af, hvad du gør, når det bliver din tur. Så der skal vi bruge noget orange. Så vi bruger... Sådan der var der. Faktisk orange. Nej, der var jo, så vi tegner hovedet her. Så. Jeg har travlt. Jeg skal tegne. Sådan. Kan du se, jeg har flotte hoved her. Vi skal måske lige tegne lidt højere op. Sådan der. Sådan. Du skal bare se her. Og så er der en tentakel der. Der sådan peger ned den vej. Sådan der. Og så er der en, der peger ud den vej. Og så skal vi lige bruge noget rød. Sådan der. Fordi han har lige en mund her. Og så har han nogle. Det har han så ikke. Super. Vi kan ikke nå mere. Hvad kan vi? Jo, vi kan lige tage lidt hvid. Skal vi lige... Der er lidt stjerne der, og lidt stjerne der. Han har faktisk også en duse på. Sådan der. Sådan. B-finger. Sådan. Næste billede. Hurtigt videre. Hvad synes du, Lærke? Ja, jeg vil sige, at jeg vil starte med personen. Jamen, det... Jeg vil starte sådan der. Så vi starter... Vi tegner... Det første, jeg tegner, det er himlen. Kan du se, det er himlen, det her? Jo, jo. Se her. Det er himlen. Det bliver så flot det her, prøv lige at se. Folkens, I skal bare lige gerne bedst til at tage. Ja, men når du har et eller andet minut, Lærke, så tror jeg, det bliver lidt sværere. Ja. Ja. Nej. Så vi mixer den der, og vi skal faktisk bruge en lysgrøn. Sådan der. Med bukserne. Ja, vi tager den lige hurtigt først. Sådan der, og så... og så ned. Ej, det blev faktisk ret. Ja, ikke? Se, jeg kan godt finde ud af den, når I vil. Men vi stresser ikke, fordi vi har cirka 40 sekunder endnu. Lalalalala. Så har han en arm der, og han har faktisk også nogle ben, der går der og der. Nå, helt ned på benene, sådan der. Og en arm, der stikker ud den vej, og går den vej, sådan der. Du mangler resten af benene. Ja, vi skal lige bruge noget gul. Sådan der. Vi skal bruge noget lysegul. Sådan der. Måske lige prøve... Den er grøn! Den er da ikke grøn, den er gul! Den er grøn! Den er gul! Den er grøn! Den er gul! Den er grøn-gul. Så prøv lige, hvad jeg mangler. Hvad fanden er det, man laver brun, Lærke? Det gider jeg ikke at sige. Jeg gider ikke sige, hvordan man blander. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver brun. Vi tager den der. Det er lige meget. Det er træet. Nå, det nåede vi ikke. Bare det lilla og gul. Hallo! Hallo! Hun siger lige hallo. Jeg kan ikke lide, når hun siger hallo til mig. Hallo! Er det sådan der? Ja, det er sådan der. Nej, det er ikke sådan der. Jo, den er. Den er meget god, og så har vi hovedet der, og så har vi... Altså, man kan lige så godt male det hele her, og så kan man tage den over bagefter. Sådan der, prøv at se her. Sådan der. Vi har nemlig meget travlt, vi skal betale husleje det hele. Tiden går stærk, tid er penge. Så tegner vi den hvide. Sådan der, og det er skyerne, og den går derned, og så er der et bjerg der, men den går faktisk hele vejen herhen. Sådan der. Vi laver lige sådan nogle bølger der. Whoopsie. Prøv lige at se. Bliver det ikke flot der? Det bliver et mesterværk, det her. Nice. Og så skal vi bare lige... Lidt mørkere. Nej, jeg tror, det er fint. Det er halsen, og så armen, den går derned, og vi har... Den går deroppe, sådan der. Og så
maven. Sådan der. Prøv lige at se her. Sådan. Hvorfor laver du tændstikker? Det er det, hun har. Hun har tændstikker. Nu skal jeg lave hud. Hvordan laver vi bedst hud? Det gider jeg. Det er gul. Eller sådan. Nej, du var lige før. Sådan der. Den lyser. Den lyser. Sådan der. Så det er hovedet. Sådan der. Ah, det er ikke samme farve. Det kan jeg godt se. Og så har hun lige nogle ører der, og nogle ører der, og en hånd der, og en hånd der. Sådan! Ej, det bliver flot. Det bliver så pænt, mand. Ja, jeg fik A for den! Ja, nu skal jeg bare have den. Ja, prøv at se, der har jeg allerede den der. Ah, den er ikke helt. Men den er tæt på. Next. Nej, jeg skippede! Nej! Dammit! Dammit! Jeg skulle til at trykke på next, det skulle jeg jo ikke. Nå. Vi skal videre. Vi tager sort. Vi tager Dracula. Ja, vi tager Dracula. Vi skal have den lidt lys. Det er altså måske lidt blå i. Nej, det skulle i hvert fald ikke være blå ind. Sådan der. Og så tegner vi op her. Og så tændstik arm. Og vi tegner hen her. Og tændstik arm igen. Der er min ting, jeg kommer til at skippe den der. Det var irriterende. Ja, det betyder, at... Men jeg fik stadig god karakter for den. Det var da en streg. Helt ærligt, hvad mere vil det have? Sådan der. Mix, og så hvid, rød, og så skulle lige... Sådan der. Fordi han har... Så faktisk bruge en lille pensel, fordi han har 1, 2, 3, 4 knapper. Og så heroppe, der har han... Sådan der. Og han har sådan der. Og så skal bare være hvid. Sådan, for han har sådan en halskrav her. Den er lyserød. Den er da ikke lyserød, altså der er om. Den er sgu da lyserød. Den er da ikke. Hvad? Og så maler vi lige sort her. Eller sådan der. Han har ikke noget hoved, han er faktisk ikke... Jamen, vampyrer, de har faktisk ikke noget spejlbillede. Du kan da ikke tage billeder af dem. Jamen, jo, sig, det kan så, man godt, fordi... Du må sige, så er det her usynlig mand. Så jeg tegner ham sådan, som han vil se ud på kamera. Ja, jeg tror, han bliver lidt ked af det over det. Ja, det er jeg lige glad med. Jeg er travlt, jeg skal betale husleje. F! Nej, det var... Dammit! Så kan I se, hvordan det gik. Og så det næste. Næste? Det var faktisk okay. Okay, nej, vi skal lige se den, du fik A for. Den fik... Jamen, jeg kan ikke huske, hvad fik A for. Den der? Ja. Og den der kommer til... Det der kommer til at tegne den der streg der. Nå, Lærke. Skal vi ikke lige bytte plads for? Jeg fik... det var dag 1, hvor vi tegnede mig og Cecilia. Er du godt? Nej, nej, det... Og du har... Nej, den ovenover. Og når du starter, så begynder tiden også. Sådan der. Og så tryk på en farve. Ja, tryk på en farve. Sådan der, og så blander du den sammen, som du gerne vil have den. Hvad skal du? Når du starter med jakkesættet. Sådan der, ja. Nå, ups, så det igen. Så tryk på den grønne. Sådan der. Så begynder du på jakkesættet. Altså, du har ikke særlig lang tid, så du behøves ikke at være... Ja, jeg kan godt se, hvad du vil hen. Ja, der er armene. Måske har en lidt større arme, måske. Du skal huske, at det røde, det er kanten af billedet. Den er der stadig. Sådan der. Og så smager du den der. Ah. Ja, hvad med hovedet? Far... Goddag. Jamen, det er mere fordi, du har ikke så lang tid, så brug den samme farve igen, hvis du har lavet den. Fordi ellers skulle du til at blande den igen. Sådan, det er et flot hoved, det der. Ja, du er faktisk godt ramt. Ja. Nu ser du tegnet over de hænder, du lavede før. Ja. Ja. Jeg kan se det for mig. Det er meget Rembrandt, det der. Nu er tiden snart gået, Lærke. Det var det. Ej! Ja. Så, næste. Blandt farven. Ja, du skal være sådan der. Du skal være brug noget rød. Nej! Ja, den kommer nu. Det er det, jeg siger. Du skal ikke være kredsen med at tegne. Du skal bare i gang. Og, du giver... Nå, det er dig, jeg tegner. Og han bliver lidt tyk ind, tror jeg. Bare tegn til. Det er lige bare at træde ud, for du kan altid tegne over bagefter. Det
Det skal bare være Picasso, det der. Sådan der, og den anden tid. Ja. Sådan der. Er det svært? Næh, det er så let, mand. Du bruger den der farve, ja. Og det er ørerne, ja. Jeg kan se det for mig. Og så øre anden øre, ja. Åh, ja. Sådan. Og så kunne også have nogle arme, jo. Ja, og den anden arm. Sådan. Hvad vil du så prøve at tegne? Vil du prøve at tegne de gule prikker på, eller så tegne en baggrund til dig? Der bliver lige noget hvid i, måske. Skynd dig lidt. Tiden går, Lærke. Hvad prøver du at tegne? Har du prøvet håret? Ah, og du giver hende lidt hår, det er godt. Men så kan du også gøre. Jeg fik det på. Nej, hvad? Du kan simpelthen ikke lide det. Oh. Der er ingen, der kan lide mit kunstværk. Åbenbart ikke. Kom så. Tiden går. Det var sådan, jeg skulle tage. Jeg havde bare en anden baggrund. Og det skal måske være lidt lyser. Det skal være lidt lyser. Sådan. Kom så, Lærke. Vi kan godt se, at hun er dybt koncentreret lige nu. Hun siger ikke noget som helst. Så hører musik imens. Hun fik lige mit headset på, så hun bedre kunne høre musikken. Det er sådan hyggemusik, ikke? Ja, ja, der er den ene arm, og så den anden arm. Yep, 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 yep. Ja. Så den der hudfarve, den er vi ikke så gode til at ramme. Så tager jeg den der igen. Hvad er det, du tager lidt baggrund den her gang også, selvom du får lidt mere for også at tage en baggrund? Ja, ja, ja. Sådan, Lærke. Jeg tror, du er ved at male hans øre over. Sådan. Ja, ja, nu fik du lidt baggrund med. Lige noget mere. B, se, du fik B, Lærke. Sådan. Nu er du ved at lære det. Så skal du tage en... Åh, der har du allerede den første farve. Prøv lige at kigge på den blå. Er det ikke hans bluse næsten? Og du tegner hovedet først den her, så du blander ikke noget. Sådan der. Og så øret. Ja. Og så skal du bare lige male hele ansigtet. Sådan. Du maler dit eget ansigt, og så det der. Kom så, Lærke. Sådan. Han har krølle på maven. Kommer der, kommer der, farskris. Ja, ja, ja. Far, det er fordi musikken stresser mig. Det er også meningen. Når den skal stresse mig, så skal den også stresse dig. Hvad vil du blande? Skal du have den sorte baggrund nu? Nej. Jeg tror, jeg må forkert. Du skal have øjnene nu. Ja. Er det øjenbryn? Nå ja, jeg kan godt se øjet der. Yes. Hvad med håret og skæg? Vil du også lave det? Og jeg skulle tage en finere pensel til det. Yep. Det er totalt Picasso, det der. Nej, det var det. Det er den sidste, kom så. Måske lidt lyser. Jo, ja, der er du ved at have den. Sådan. Så maler du. Ah, ikke helt, men... Sådan. Oh, han ser glad ud, ham der. Han vil sikkert gerne give dig mange penge for hans flotte maleri. Men det kræver, du gør dig umage og skynder dig. Man bliver lidt stresset af spillet, ikke hva'? Lærke. Nu siger jeg ikke noget, for du sidder dybt koncentreret lige nu. Hun sidder og smiler lidt, for hun kan godt høre, hvad jeg siger. Hun sidder meget koncentreret lige nu.
så tager han en hue. Sådan, ordentlig alpehue. Ikke det der småkrav, du er der på. Det er et abstrakt billede, vi må gerne være lidt kreative med det. Jeg skulle tage en stribe, og så bare sige, det. Så har jeg tage blusen, se! Se, god bluse, og så lige de små striber der. Ja, ja. Ja, ja, ja. Uff, det kom den fra. Hvor kom den der stribe fra, og den der stribe fra? Det var bare at tegne. Okay, det var lige for at tegne op. Okay, jeg er med. Hvad synes du, det ser da godt ud, Lærke? Og så lige at tage. Åh ja, jeg skal lige have bukser på. Du kan da ikke tegne en mand uden bukser på. Helt ærligt. Så er tiden gået. Og du fik B. Ja. Sådan. Nej, vi skal lige se. Det var den sidste. Det er F. Ja, den var faktisk okay, det der. Det der blev den pæneste. Nå, men folkens. Nu har I set, hvilken karakter vi har fået, men det er selvfølgelig ikke dem, der skal afgøre, hvem der har vundet, vel, Lærke? Nej. Det skal vores... dem, der ser video, de skal have lov til at... og kommentere på det. Ja. Så hvem synes I, der var bedst at tegne? Var det Lærke, eller var det Christian? Og I skal ikke gå ud for de der karakterer, vi fik. Nej, det skal I selvfølgelig ikke. I skal kigge på, kun på billederne. Så folk... Det ligner en suit. Husk at like og subscribe. Og Lærke med flad grin, som I kan høre. Hendes øjne. Så folkens, indtil næste gang. Hej hej. Hej hej.